Her kommer John. Han har Johns Kagehus i Tårnby. Han elsker at bage brød og kager. John er passioneret. Giver brødet god tid og bruger surdej og koldhævning. Der er ingen unødig gær i hans brød. Alle melprodukter er økologiske, ordentlige råvarer. Ikke noget pulvermix. Det smager. Og så er det vundet priser. Så er der hans kager. Det er også lækre sager. Lagkager, frugtkager og tærter. Bryllupskager. Wienerbrød, som har vundet førsteplads. Tørkager og gammeldags flødeskumskager. Fingrene er fadet, du. Ikke noget med fabrikssyltetøj og pulvercreme. Alt skabes fra bunden efter stolte håndværkstraditioner af uddannede bagere og konditorer. Har du lyst til at smage? Så gå til Johns Kagehus og få gode brød og kager i fremtiden.